Welcome back, my friends. Så siger vi det. Hvad? Ja. Ja, for os. Hør efter, hvad jeg siger. Altså, Hallo. i dag så skal vi prøve dem her. Dem her. For Squid Game. De er lidt tykke i forhold til Squid Game. Og vi har en vaskeægte Squid Game vagt. Snak ordentligt. Ja, han slår mig i hovedet. Snart kommer Lad noget. os åbne dem her. Hold kæft. Altså, Virkelig. vi bliver Ved du nødt hvad, til jeg at kraft, snakke jeg lidt højere. har kraft, der ligger den. Alle I larmer. Vi bliver nødt til at snakke lidt højere, fordi man skal kunne høre os på kamera. Ja. Alle lukker øjnene og trækker en. Den er okay. Han fik et trekant. Så lukker jeg Han fik øjnene en og trækker veste. en. Jeg har en rund. Så lad os se, hvem af mig i Hjalte, der kan lave den bedst ud. Eller Og den der gør det bliver skudt. Og den der ødelægger den, bliver skudt. Vores vaskeægte Squid Game... Hvad? Squid Game... Hvad hedder det nu? Vagt. Vagt. Ja, nemlig. Og jeg er firkantet, hvis nogen spørger. Han er firkant. Den sorte firkant. Den er rigtig sorte. Ikke så racist, Jeppe. Nej, jeg siger bare, jeg kan godt lide sorte mennesker. Hvorfor snakker vi om sorte mennesker midt i en YouTube-video? Jeppe, vi er ved at finde en video. Vi snakker ikke om sorte mennesker på en video. Nej, vel Lukas. Altså, det er ikke fordi, jeg har noget problem med dem. Jeg kan godt lide mennesker. Jeg kan godt lide alle mennesker. Undtagen dem, der er psykopat. Jeg er også psykisk syg. Nej, de er jo fint nok, sådan, hvis de bare altså ikke slår. Og gør alt muligt. Er Lukas noget langt? Ja. Jeg er allerede noget en gang. Jeg er noget super langt. Du skal ikke se på mig med den der godt der. Jeg bliver sur. Oh shit. Det må det. Og ingen af jer må ringe til politiet. Det er bare en legetøjsskot. Nej, det er ikke. Det vasker ikke godt. Vask ikke de plastik legetøjsskot. Nej, stop. Den er rigtig. Okay. Den er rigtig alle sammen. Jeg ved ikke, hvor I bor. Jo, Nej, det gør jeg faktisk ikke. jeg ved, hvor du bor. Jeg ved egentlig, hvor I bor. Ja. Det stikker mig snart i benet. Men jeg ved ikke, hvor seerne bor. Jo, det gør jeg også. Nej. Jeg er... Au for helvede, nu snakker jeg mig selv. Er du Google Maps? Ja. Det er jeg. Hvad? Nå, det giver mening. Jeg tror du selv, altså, du kan se mig. Nå, Jeg har verdens hurtigste solbriller på. er du sikker på, at de er hurtige? De kan sgu ikke løbe sig selv. Jo, Nej. det har jeg indstillet dem til. Sejt. Jeg er selveste Tony Stark. Min trekant, den er lidt handicap nu. Hvem er Tony Stark? Det er Iron Man. Nå, det vidste jeg ikke. Så meget ser jeg heller ikke Marvel. Hjalte! Slap af, din handicappede ged. Jamen, hvad sker ikke? Du skulle ikke gennem magten. Ja, din handicap er givet. Hvad snakker du sådan til ham, der står med konden i hånden? Nej, selvfølgelig ikke. Det må du undskylde. Fucking svige overalt. Ja, Det er selvfølgelig. faktisk ikke så godt at gøre i sofaen. Vi skubber det bare ned på gulvtæppet. Vi støvsuger i Work morgen. harder. But not smarter. Du er ikke smartere på den måde her. Jamen, I bruger ikke nogen af det der. Ingen af dem bruger den der taktik, som Q-han bruger, hvor han slikker på den cookien. Nej, hvorfor skulle vi det? Det hjælper jo ikke, altså. Ikke på den her form for. Men altså, hvad fuck? Ja, jeg er færdig. Må jeg se? Player 69. Player 69 completed. Yes. Hvorfor 69? Hvorfor 69? Because it's a good tell. Se alle sammen. Jeg gjorde det for ham der. Jeg overlevede. Jeg har stadig overlevet. Jeg troede, det var sådan. Og køb med sviner. Ja, ikke sådan. Hvor fanden skal du hen? Hvis du dør nu, jeg skyer. Eller hvis du fejler. Round 2, fight. Au. Ja. Ja. Nå, nu bytter vi. Start med sagen. Sige, vi er tilbage. Vi er tilbage Vi er tilbage. med en ny cutter.
Ham der random fra, jeg fandt på gaden. Han kommer fra Rusland. Vi snakker ikke om, jeg ligner den der Hvor vagt. skal I snakke ordentligt, så bliver det skudt ned. Nu har jeg bare complete Hallo? this challenge. Han fik en trekant, Igen. og han fik en rund. Nej, ved du hvad, jeg trækker den ny, fordi så er den nu random. Stjerne. Okay, vi også trækker os med. Nej. Umbrella. Nej. Jeg tror, jeg kunne. Vi kogt. Ja. Ham der havde den der kogt. Havde hvad? Det er umbrella. Det er mig. I skulle ligesom også sige noget sjovt, det gør, så det er meget kedeligt. Din russer. Det er heller ikke pænt at sige. Fuck, jeg er sammen, altså. Det er heller ikke pænt at sige, at I bliver snart skudt ned. Vi er så ubelejlige, eller hvad? Har tænkt dig selv. Altså, Har din lortevagt. Og imens de sidder og gør alle det, sammen så har vil I. Prøv at se her. jeg vil lige give min snack på vej, så kan vi taste den her, imens de Nej, gør. Lukas. Jo, det gør vi bare alle sammen. Ja, fordi I sidder og I fucking røv langsomt. Nå, vi holder en pause med det her lige nu, Hjalte. Så Hjalte, nu holder vi lige en pause. It's time to holde pause. Så. Nej. Tag på Oreo. Sige, det ser sådan her ud. Og så tager vi lige sådan en her. Ja, det ser sådan nu. Alle sammen tager en. Den er lilla indeni. Eller hvad? Jo, den er lige en op for jer. Jo, den er lilla indeni. Den dufter også. Nu har den foran kamera. Ups. Den er lille inde i. Okay, 3, 2, 1. Den er ikke dårlig. Hvad fanden Hvor gør? fuck er på myndighedsmægen? Det smager sådan lidt tandpasta. Jo. Sådan børnetandpasta. Hvis du så tror jeg faktisk, det er sygdom. Hvis du smager. Det smager lidt børnetandpasta. Ja. Ja. Nå. Videre til det vil I være i gang med. Godt. Ja. Lukas, så kan vi gå ud og lave nogle nudler imens. Okay. Nu kan I vise den bedste først. Jeg går ud og laver den her. Klamme. Nudel. Prøv at tænke på, hvis jeg når 40 hvis jeg bliver færdig for dig, ikke også? Hvis du overhovedet gør den. Jeg tror, det er selveste givende. You have played these games before. I've played these games before. I said I've played these games before. Fuck. Hvad? Er vi sikre på, at de er lavet af sukker? Nej, Fuck. det er bare cookies. Men så kan I virke det jo ikke at slikke dem. Nej. Så er det jo bare lækkert. De er med vanilje. Der er også nogle med smør. De er klamme. De smager ikke godt. Det er overhovedet ikke sejt ud. Det gør det ikke. Jeg vil ikke tælle det her med som en crack. Må jeg se, hvad for noget? Det er det heller ikke. Men ja, det er så, den er så kommet hele vejen igennem. Hvad? Den er kommet hele vejen igennem. Jeg tænker på, hvis jeg klarer den her. Så burde jeg være med i Squid Game. I've played these games. Hvis der kommer en sæson 4, så ring til os. Nej, ring til mig. Jeg skal nok lave paraplylen for hele verden. Nå. Det er ikke til ikke som crack. Hvad? Det ser ret giftigt ud, det her. Kom lige her, du kan med den. Ja, jeg kommer og vise Ja, det giftigt ud. Lukas, du skal først give den der saftige bagefter. Nej, har han lavet det forkert? Fucking net. Dufter det godt? Nej. Nå, så må jeg bare lave den med sovs. Ja, vi burde snart Ej, det dufter ikke godt. Vi må bare lave den med sovs. Det dufter koreansk barbecue. Ja, okay, Hjalte. Jeg har en meget god lugtesans. Og jeg kan slet ikke læse. Jeg er logget inde.
Jeg er mere logget inde end jer derude, som der sidder og grinder Fortnite 24. Cranker 90's. Kan kvadruple edite. Kender I, hvad hedder det? Hvad hedder han? Kita et eller andet fucking dårlig YouTuber. Han er rigtig ringe. Sidder ikke og laver andet end Grand Roblox. Og Fortnite. Ikke tjek hans kanal ud, den er virkelig kedelig. Jo, for dislike. Ja, eller skriv et roligt kommentar, det må jeg gerne. Fuck, han kommer til at hate på os. Så er det godt, at vi ikke skal gå i klasse med ham. Ja! Fucking Bare slå det. Han kommer til at Skal vi se sige, det. hvordan det ser ud? Han ligner et æg. En orangutang. Han kommer til at fucking hate på os, fordi han kommer til at spamme os. Det kan rende os. Vi elsker hate-kommentarer. Altså ikke jer derude, som der ser det med lige nu, men ham der sidder og grinder Roblox. Nej. Nu prøver jeg at crack den her. Klarede du det? Jeg er ikke færdig. Hej Lukas. I have licked it all over now. Og fuck, vi kunne. Ej, nu gør jeg det fandme bedre. Er du død? Nej. Jeg er helt sikkert død. Ej, man kan ikke grine, når man er død. Du lurer. Vi er... Nå.